Det er meget få mennesker, som fødes som røvhuller, og som ikke har lyst til at lave noget, som er virkelig flot og fantastisk. Jeg vil i denne mesterlære bruge det nye nordiske køkken som case, og give dig et indblik i de værdier, de metoder og den tilgang, som gjorde en helt simpel idé til en bevægelse. Jeg vil komme ind på, hvordan du ved at identificere lommer af elendighed kan blive modtagelig for dit kald. Og jeg vil afsætte i de erfaringer, jeg har gjort, tale om kraften i at møde andre med tillid, med begejstring, med samarbejdsløst, og om betydningen af at ture spille tid på utopiske projekter.